Og der gik starten så til fjerde løb. God og jævn start, hvor alle heste kommer fejlfrit afsted. Indvendigt nummer 1000 Miles, der prøver at holde føring. Udvendigt har vi godt med 2 Litska Simoni. Endnu længere ude af det 6 Tematane og 3 Lav K, der også er godt med i spidskampen. Så følger der efter nummer 4 JS Maxima. I banen nummer 9 Lad os gå i Lunden. I sporene får den en karuseltur nummer 6 Tematane for Kenække. 1000 Miles altså i føring. Mellem heste 2 Litska Simoni. 3 Lav K trækker sig, prøver at finde en position nede i anden spor. Men fortsat nummer 1000 Miles, der tager imod 6 Tematane. Og de kører fortsat reelt op mod de første 500 meter. Og de blev skåret derefter 14. Og så er det 6 Tematane, der er i føring efter en hård åbning. Nærmest nummer 1000 Miles. Så følger nummer 2 Litska Simoni, har bag sig nummer 4 JS Maxima. I inderbanen nummer 9 Lad os gå i Lunden, så følger 10 Leovik. Udvendigt for det Leovik sidder nummer 3 Lav K. Så har vi bag det nummer 5 Mik Brogård. I inderbanen 8 Carlos Primero. Og afslutter gør 7 Major Lavec. Men op mod de første 1000 meter er det 6 Tematane i føring for Kenække. Udvendigt lidt tættere op nummer 2 Litska Simoni. Kilometeren efter 16,4. Det er 6 Tematane ude på sidste runde. Udvendigt nummer 2 Litska Simoni. Ind i ryggen 1000 Miles. Udvendigt 4 JS Maxima. Så følger bag der nummer 3 Lav K. Tredje inderbane nummer 9 Lad os gå i Lunden. Har bag sig nummer 10 Leovik. Udvendigt 5 Mik Brogård. Og afslutter gør nummer 8 Carlos Primero sammen med 7 Major Lavec. 6 Tematane galopperer og har forspillet sine chancer for sejr i dag. 2 Litska Simoni har taget over. 4 JS Maxima er den nærmeste. Flere heste på fremmars igennem sporene, blandt andet nummer 5 Mik Brogård og 3 Lav K sidder det. Også 10 Leovik er kommet fri for inderbanen. 8 Carlos Primero prøver. Men rundt sidste sving, så er det 2 Litska Simoni, det er 4 JS Maxima. Det er 5 Mik Brogård. I sporene 8 Carlos Primero mellem heste 10 Leovik. Indvendigt 1000 Miles. I sporene prøver også 9 Lad os gå i Lunden. Men der er 2 heste, der har åbnet op med et par længder til konkurrenterne. Det er 2 Litska Simoni, der ser lidt mærket ud. Og så er det 4 JS Maxima. Og 4 JS Maxima har gjort dag med 2 Litska Simoni ned mod stregen. Og Sten Juhl, han kan vinde 4 løb efter en fin indsats med 4 JS Maxima. Så er den alene på målfotoet. Der kan blive kamp om de næste placeringer. Kamp om andenplads, måske til 8 Carlos Primero. Ja, Sten Juhl, han fandt en god position med JS Maxima i ryg på Litska Simoni, anden par udvendige, og så afgjorde den jo faktisk ganske enkelt til slut. Til gengæld var der mere kamp om de næste placeringer. Det er knivskarpt på linjen mellem 3 heste. Indvendigt er det 2 Litska Simoni, mellem heste 8 Carlos Primero, og yderst er det 9 Lad os gå i Lunden. Lille fordel til 8 Carlos Primero i kamp om andenplads, men det var ganske tæt. Sten Juhl, han råber lige lidt efter JS Maxima ned mod stregen, men det var rimelig sikkert fra opløbet starter hjem, synes jeg det så ud til. Havde i hvert fald betryggende forspring til konkurrenterne JS Maxima, og vandt jo til slut med en 3-4-5 længder.